Min næste gæst har haft nogle meget prominente arbejdsgivere, kan man vist godt tillade sig at sige. Han har blandt andet arbejdet for kronprins Frederik, for den tidligere præsident Bill Clinton, og sørme om det ikke også er blevet til en lille chance for prinsesse Diana. Velkommen til dig, Jesper Lundorf. Tak skal du have. Det er de tidligere jobs som livvagt, som har bragt dig i berøring med de her meget berømte mennesker, og umiddelbart så tror jeg, at vi er en masse mennesker, som hver søndag sidder og ser livvagterne i tv, som tænker, det er et rigtig eksotisk arbejde. Men inden vi satte os herinde i stolene, der afslørede du faktisk over for mig en af hemmelighederne ved at være livvagt, og hvad jobbet sådan hovedsageligt består af. Og jeg synes, vi skal prøve at demonstrere det for seerne. Er du klar til det? Jeg er klar. Så gør vi det nu. En god bog? Den er rigtig god, det kan jeg anbefale. Det går, at vi bare skal stoppe nu, ellers begynder det at blive kedeligt fjernsyn. Men det er jo ventetid, det hele går ud på, eller hvad? Hvor stor en del af jobbet handler bare om at bare sidde og vente? Jeg vil sige en voldsom stor del, og det er jo der, hvor det er afviger lidt fra serien, for den er meget actionpræget. Så jeg plejer at sige, sådan cirka 90% af jobbet, det går på at vente, at forberede sig, at klargøre. Og så det sidste 10%, altså det vi ser i serien, det actionpræget, alt det, som serien livvagterne går ud på, det er den sidste del af det. Lad os lige prøve at se en bid af de sidste 10%, og så snakker vi lige videre om jobbet som livvagt. Gardic, kan du huske mig? Ja, så er der altså virkelig action. Har du nogensinde oplevet så meget action i dit job som livvagt? Nej, det har jeg ikke. Og gudskelov, vil jeg så sige. Og det var fordi, som jeg sagde før, det her med de 90%, jo bedre forberedt du er, jo mindre af de her situationer håber man jo at komme i. Fordi altså, det kan godt være, at det er risikobetonet, men der er ikke nogen grund til, som man kan sige, som fordomme og historier går på, at man absolut skal ofre sit liv for at tage en kugle. Det er jo netop det handler om, ikke at komme i den situation. Jeg ved, at du har jo faktisk samlet gennem årene nogle lidt sjove historier om nogle af de mennesker, du har passet på. Og man kan sige, at dit første møde med vores kronprins, det forløb jo måske heller ikke helt glat. Ham har du sat på opgave for at passe på. Hvad skete der? Det var min egen ilddåb. Altså det vil så sige, det er jo det, hvor livet dog nemt set i bagklogskabets ulideligt klare lys. Men jeg er jo som Jonas og Rasmus og Jasmina bliver kastet ud af det her. Og jeg har min første dag på Marselisborg Slot i Aarhus, hvor det hele går på, at noget så dejligt som en løbetur i skoven. Det kan næsten ikke være bedre. Så for at forberede mig rigtigt, så har jeg taget en mountainbike frem, og jeg har radio, og jeg har alting med, og førstehjælpskit, og intet kan gå galt. Det er kronprinsen, der skal ud og løbe sådan en tur? Kronprinsen skal ud og løbe, det gør han meget, meget tit. Så der er ligesom ikke noget, der er ikke, det store faremoment er der ikke her, og det er sådan noget spontant noget, så det er forholdsvis afslappet. Så han giver sig afsted, og til min store overraskelse, så løber han ikke ud af hovedindgangen, men vælger så at tage en lille bitte grussti, og forsvinder så ind igennem noget buskads, og jeg er selvfølgelig efter ham på behørig afstand, som man skal, for derefter at konstatere, at han forcerer sådan 2 meter højt hegn, og så forsvinder han ind i skoven, og der står jeg så med min mountainbike og mit førstehjælpskit og mit udstyr, og kan så bare se, at han bliver mindre og mindre forsvinde ind i skoven. Helt nyuddannet livvagt. Og jeg kender ikke ret meget til Aarhus, og jeg har ikke været ret tit i skoven, og jeg er lige startet, og jeg kan se hele min karriere, den kører sådan revy forbi. Du har mistet kronprinsen. Det kan ikke blive værre. På min første vagt, der er han forsvundet, så jeg måtte jo i hast ud og ind i skoven, og jeg lå og pendulerede og rendte frem og tilbage derinde, og jeg tror, jeg brugte 40-45 minutter. Så måtte jeg kapitulere og kalde tilbage og sige, at han er desværre forsvundet. Og så måtte jeg jo slukke, og måtte jeg køre tilbage. Kommer tilbage, og så kommer kronprinsen, så han kommer så lidt senere lundende ind. Og så får jeg sådan et skævt smil, og så kan jeg sådan ligesom fornemme, at der ligger sådan en sjov undertone i det. Men om det er en måde at byde velkommen på, eller hvad det var, men det var i hvert fald noget af en ilddåb. Det glemmer jeg aldrig.
Men det kan man sige, det var jo den helt nyuddannede livvagt, der ikke lige vidste, hvad han skulle gøre i situationen der. Ja. I dag med den erfaring, du har nu, hvad vil du så have gjort? Hvordan vil du have holdt fast på ham? Nu se, så vil jeg jo netop det, som jeg sagde, så vil jeg have spurgt de andre, hvad plejer vi at gøre? Plejer han at løbe den vej? Hvor langt løber han? Hvad skal vi have med udstyr? Og så videre, så videre, så videre. Det gjorde man jo ikke dengang. Der tror man, at man kan gå på vandet, man tror, man kan klare det hele. Og det er jo sådan med livvagtsjobbet, det er ikke en enkeltmandsopgave, det er teamwork, og det handler om, at du er en del af et team. Men jeg ved også, at meget af jobbet går også ud på at forudse ting, der kan gå hen og blive en potentiel fare. Ja. Og der var på et tidspunkt en situation, hvor dronningen var ude til et arrangement, og der skal man jo give mange håndtryk, som de jo gør, de kongelige. Ja, det udmønter sig i, at dronningen per tradition har været i kirke om søndagen i Aarhus Domkirke og kommer ud, og der står noget, Danmarks befolkning og vinker og tager imod, og der står en ældre dame og giver nogle blomster, og det er ganske ufarligt det hele. Der står også en ældre mand, og det er svært at se, at han er ganske harmløs, men vil så give hånd til dronningen, og dronningen tager imod og giver hånd. Og det næste, det udspiller sig over måske 20-25 sekunder. Og det, der sker, det er, at det her håndtryk, kan jeg se på dronningens øjne, det bliver for langt. Og jeg står bag dronningen og kan ligesom, eller ved siden af dronningen, og kan næsten sådan fornemme, at det her, det overskrider den her magiske grænse for, hvor lang tid man skal holde hinanden i hånden. Og da det ligesom begynder at blive ubehageligt, så vælger jeg så at gå ind, og så lægger jeg faktisk min hånd hen over dronningens hånd, og ligesom jeg vil skubbe dronningen, eller pænt gelejde dronningen ind i bilen. Men det, som andre ikke kan se, det er, at jeg ligesom ved at trykke på en bestemt måde, trykker på mandens hånd, så han trækker sin hånd til sig, fordi det gør ondt. Og på den måde så afværger man en situation, som kan få lov at udvikle sig og blive sådan både pinlig og meget svær at redde ud, hvis vi skulle ligge og rode rundt ned på asfalten med sådan en mand, der går helt amok. Så der er meget konduite i virkeligheden i det her job også, og lige på en elegant måde få undgået de der situationer, som måske ikke er så ønskværdige. Det er faktisk det, der fylder mest af jobbet. Det er det, som jeg ved ikke, om vi kommer til at se det i selve serien. Det er det, man sådan rent professionelt kalder for bløde momenter. Altså ting, som ikke rigtig er noget. En bil, der punkterer, eller lyset, som går ud i studiet her. Har du nu din lygte med? Altså alle de der ting, som er svært at forudse. Og det handler hele tiden det her om, at i sådan en livvagtsopgave, du går godt nok fysisk 3 skridt bag dem, du passer på, men du skal mentalt være 2 skridt foran hele tiden. Jesper Lundorff, det bliver ordene for den her omgang. Du skal have tusind tak for dit besøg. Det var spændende at høre om, hvordan det så i virkeligheden foregår. Ja, tak skal du have. Tak fordi du kom.